Hold nu kæft, mand. Vi skal lige prøve lige løften. Vi skal have noget billede. Ja, med. Sat, mand. Ej, den er sgu flot. Hold nu kæft, mand. Hvor lang er den, Peter? Hvor lang er den? 88, og så 10 drej. Kanonfisk. Når han er 2 gange. Ja, 2 gange. Han slap det første gang, der havde han lige fået kort, og så slap han, gik ned igen, så tog jeg 5 kasser mere, og så kom den, og så fik jeg den der. Hold nu kæft. Hæft, den er flot. Og vandet på den dag, håber på. Det er ikke noget oplevelse. Har du også lige siden? Nej, jeg har det Du har set noget, Den gav en god fight. 20 minutter, eller så knækker du slangen. Det er jo godt at se, at der er fisk og læg. at den kan ned bakken der, du er med? på en aften, så er jeg Hej. bagud. Hej. Så er den ned bakken, så tager du med dig i slangen. Der var lidt panik på der lige over, og kæft, jeg røst, det kan jeg sige dig. Det kan jeg også. Det er så en ny rekord, Peter, 2 over 10. Ja, det er 100 gram mere på PR. Ja, og så stadigvæk 2 over 10, kan vi heller ikke anden at prøve. Nej, og så tidligt. Ja, det er vanvittigt. Det er jo godt. Det er sgu vanvittigt, ja. Jeg kender en, der har gjort det, så kommer samme år. Og så 1 på 8,8 og 1 på 9. Nå, han anden med det? Nej. Ja, det er jo. Igen, 4. Hvad satan da? Det er 5 jeg har altså bare... Det er ikke engang værd, sådan en ja. Hvad? Den der ekstra jakke har du sikker på, det ikke er en bras? Nej, jeg har slet ikke hørt noget fra. Nej, men jeg skal nok sige til ham. Det er sådan en gul skærm over, ikke? Jeg har overhovedet ikke hørt noget. Jeg har udleveret hans